Min første gang var lidt kaotisk. Jeg vidste faktisk ikke helt, om jeg havde lyst, og jeg var helt vildt nervøs. Jeg tænkte nok mest på alt det, der kunne gå galt. Kluder jeg i det, kan jeg huske, hvad det er, jeg skal. Så snakkede jeg faktisk med flere, der havde prøvet det før. Forsøgt at øve mig lidt. Der er mange mennesker, der kigger på. Første gang, så er der noget kriller i maven og sådan, men derefter så er det bare godt. FDF er en stor familie. Det er der, vi alle har været første gang. Der er noget på hjertet for mig, og det er rigtig vigtigt for mig at få sagt. Så er det vigtigt, at jeg får lov til at sige min mening omkring det. Jeg har noget på hjertet, fordi vi skal ind og snakke om sådan for mig, hvad det vil sige, at jeg er FDF'er, og hvad er det egentlig at være FDF'er. Det bliver lige pludselig så grundlæggende, synes jeg, så der kan jeg mærke, at det rører noget ved mig. Så jeg er egentlig ikke så nervøs for det, jeg skal sige noget. Jeg er ret sikker på, at hele landsmødet tager godt imod en. Det er Henrik Løsgaard fra FDF Vilsbro. At vi godt vil vende det rundt, fordi vi skal have gitteret mere tydeligt end mærkerne. Ja, jeg havde endda skrevet det ned, og alligevel så fik jeg faktisk ikke sagt det hele. Men jeg fik sagt det vigtigste for mig, så det går nok. Det var jo ikke slemt at stå deroppe overhovedet. Det var faktisk fint og meget nemt.